Du kan anvende fartpiloten til at bevare køretøjet i en forudstillet hastighed uden at skulle bruge speederen. Dette giver øget kørekomfort, især på lange ture. For at aktivere fartpiloten skal du trykke på denne kontakt så mange gange, som det er nødvendigt for at vælge fartpilotfunktionen. Kontrollampen lyser gråt, og meddelelsen Cruise Control On vises på instrumentpanelet, ledsaget af streger, for at angive, at funktionen er i brug og venter på, at en indstillet hastighed registreres. For at indstille fartpilothastigheden skal du trykke på en af disse kontakter, så snart du overskrider 30 km/t. Din aktuelle hastighed erstatter derefter bindestregerne, og indikatorlampen bliver grøn. Du kan fjerne foden fra speederpedalen. Vi anbefaler imidlertid stærkt, at du altid holder fødderne i nærheden af pedalerne, så du kan reagere, hvis det er nødvendigt. Bemærk, at hvis du forsøger at aktivere funktionen under 30 km/t, vises meddelelsen Speed Invalid på instrumentpanelet, og funktionen forbliver inaktiv. Du kan til enhver tid ændre fartpilothastigheden ved at trykke på Set mere for at øge værdien og Set mindre for at sænke den. Et langt tryk ændrer hastigheden i trin på 10 km/t. Du kan trykke på denne kontakt for at kombinere fartpiloten med skiltegenkendelse. Du kan indstille din fartpilot til at overholde de hastigheder, der registreres på trafikskiltene. Systemet identificerer derefter hastighedsgrænser og viser dem på instrumentpanelet. Hvis du overskrider hastighedsgrænsen, vil cirklen omkring skiltet blinke, og der udstedes et advarselssignal. Tryk på denne kontakt for at justere fartpiloten til den registrerede hastighed. Du kan til enhver tid midlertidigt overtage kontrollen over køretøjets acceleration, for eksempel under overhaling, hvor du blot skal træde på speederpedalen. Du vil se fartpilothastigheden blinke rødt på instrumentpanelet, mens du overhaler. Slip speederpedalen for at komme tilbage til den indstillede fartpilothastighed. Når du vender tilbage til den indstillede fartpilothastighed, vender instrumentbrætdisplayet tilbage til normal visning, og fartpiloten genoptager sin funktion. Bemærk, at på stejle nedkørsler kan fartpilothastigheden muligvis ikke opretholdes af systemet. Den gemte hastighed vil blinke på instrumentpanelet for at informere dig om dette. Fartpiloten kan sættes på standby på 3 måder. Tryk på denne knap. Træd på bremsepedalen. Eller sæt køretøjet i frigear. Hvis du sætter funktionen på standby, gemmes din hastighed og vises fortsat på instrumentpanelet. For at genaktivere den gemte hastighed skal du trykke på denne kontakt, når du kører mere end 30 km/t. Hastigheden vises derefter i grønt. Hvis den indstillede hastighed er større end den aktuelle hastighed, accelererer køretøjet for at nå den indstillede hastighed. Hvis funktionen er sat i dvale, og du vil genaktivere den med din aktuelle hastighed, skal du trykke på en af disse kontakter. Så erstatter din aktuelle hastighed den gemte hastighed. For at deaktivere funktionen helt, for eksempel i et bymiljø, skal du trykke på denne kontakt, indtil meddelelsen Driving Assist Deactivated vises på displayet. Kontrollampen på instrumentpanelet slukkes, og den gemte hastighed slettes. Husk, at denne funktion er et hjælpemiddel,
som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Du skal altid være opmærksom på trafikforholdene og dine omgivelser. Endelig skal du huske, at du ikke bør anvende fartpilotfunktionen i tung trafik eller på snoede eller glatte veje, eller under dårlige vejrforhold.